er 92 bivirkninger ved aspartam. Det er på FDA's bivirkningsliste. Altså FDA står for Food and Drug Administration. Altså det er den amerikanske fødevare- og lægemiddelstyrelsen. Og det er altså ret mange bivirkninger. Og du kan se dem lige her. De fleste af dem, ca. 50 stykker, men der er altså 92 i alt. Og det i sig selv beviser jo faktisk, at aspartam skader. Men hvordan kan det så være, at det stadig er lovligt, hvis det er, at der er så mange bivirkninger ved aspartam? I Danmark der er det jo lovligt og harmløst ifølge regeringen og EFSA. Så vi har et problem i Danmark, og over hele verden også. Og det er, at der er et sygdomsfremkaldende sødestof i rigtig mange produkter. Og i medicin også. Jeg har jo researchet aspartam i 10 år, plus 10 år nu. Og sidste tal, det var det lidt under 400 produkter, hvor der er aspartam i, plus medicin også. Og heldigvis er der flere medicinproducenter, der fjerner aspartam fra deres medicin, men vi er ikke der endnu, hvor det er helt fri for det. Og du skal også passe på med andre slags kunstige sødestoffer i medicin for eksempel. Men i hvert fald, det her det er videoen omkring bivirkningerne, fordi det er ligesom noget, I skal vide noget om. For kan det være rigtigt, at der er lovlige produkter i Danmark, hvor der er noget, man kan blive syg af? Kan det være rigtigt? Hvad mener du omkring det? Kommenter gerne nedenfor. Og du får også lige link til sygdomshistorien nedenfor, hvor du kan læse andre folks historier omkring, hvordan de bliver syge af aspartam. Der er altså rigtig, rigtig mange. Abonner gerne på kanalen her for at se mine ugentlige videoer, og vi ses i den næste video.